Hej, jeg hedder Tjerno McCloskey. Jeg kommer fra Turmodul. Det her, det er alt, hvad du bør vide om mig på 60 sekunder. Komikerforbillede John Cleese eller Will Ferrell? Det må være dem begge to. Hvor føler du dig hjemme? På Vestkysten eller Vesterbro? Vestkysten. De første spillefilm, skal du instruere eller spille hovedrollen? Den skal... ja, det er begge dele. Favoritfestival Roskilde eller Thy Rock? Roskilde Rock. Bedste Tømmermands TV, Adam Sandler eller Seinfeld? Seinfeld. Tager du taxa eller Uber? Taxa. Hvor ser du comedy, på YouTube eller på Netflix? Begge dele. Bernese på en pizza, aldrig i livet, eller skal det prøves? Det skal der prøves. Hvem minder mest om dig, Fjeder eller Tony Bunde? Fjeder. Og yndlingssociale medier, Snapchat eller Facebook? Det er nok Facebook. Hvad hører du på en fredag aften, Rihanna eller AC/DC? Altså, det er ikke noget af det. Talentmassen på den danske stand-up-scene er enorm eller til at overse? Skal vi lige sige, at den er da enorm? Er du bange for at gøre nogen på stand-up-scenen sure? Ja, jeg vil næsten ikke kunne finde svar frem, der lyder sådan pænt.